Jimmy Sørensen her. Det er bare sådan her, jeg har tænkt mig at male min campingvogn. Men husk, at når man maler, så må man endelig ikke putte for meget maling på, fordi så kommer der løbestreger. Så det handler om, at når man giver farve, så skal det simpelthen være så tynd lag som overhovedet muligt. Og så skal man gerne bruge noget malertape for at lave nogle skarpe linjer. Så, men jeg starter i hvert fald med, at hele campingvognen skal være hvid. Og så derefter, så jeg tænkte mig, at den skal være ligesom den her på billedet her. Så. Og det er jo så med skibslak, som kan holde til det, så. Og hvis man mangler nogle farver eller et eller andet, så er der noget hollandsk malerfirma, der hedder Jemfaris. De har et stort udvalg af farver, så mon ikke, at man kan finde farverne af de skibslak, man skal bruge til at male sin kampvogn. Men det er altså sådan, jeg tænkte mig, at den skal males med kampvogn, så. Sådan det.